Man har set skænken der. Er skænge, den der. Ja. ja, den er, er, det, er noget, det er jo noget af det bedste her i Andalusien. Det er også noget af det, jo, det er, når den sveder lidt. Ja. Er det herfra? Ja, iberisk skænke. Er det ikke også det gamle ord for Spanien? Jo. Iberia. jo. Ligesom deres flyselskab. Det kunne jeg jo som dreng. Jeg er jo søn af en Jeg kunne jo alle flyselskaberne. Nå, ja, det det polske hed Lot. Spørg mig om et. Finland. Finland finder jeg. Prøv en anden. Det er ungarske. Hvor var det træls? <laughs> jo, jamen det hed... Nej, men... Ej, var det træls, men det hed noget med mygare. Magyar. Magyar. Se, nu er der sådan en helt... Du må selv sprætte den op.